Christian? Ja? Jeg synes, din stemme er en lille smule mærkelig. Ja, jeg kan godt lide den. Kan du godt lide din nye stemme? Ja. Okay, fint nok. Jeg kan også godt lide dig. Sådan er jeg altså ikke, Christian. Sådan er jeg. Christian? Ja? Jeg tror lige, vi skal prøve lige at sænke strobehovedet en gang. Det ved du jo som musiker, så skal man jo lige varme op. Er det ikke rigtigt? Ja. Skal vi kysse nu? Nej, det skal vi ikke. Nu skal vi se. Christian, vi gør det, at du gentager lige efter mig. Så siger du sådan her. Du gentager efter mig og siger sådan her. Kan du sige sådan? Okay, stille og roligt, stille og roligt. Der er nogen, der prøver at sove hernede på første række, ikke også? Okay, gentag efter mig, og så siger du stille og roligt, ikke? Så, ikke så højt. Ved du hvad, Christian, jeg har en god idé. Skal vi ikke gøre det? Vi laver lidt karakterarbejde med dig. Sådan så at forestil dig, at du er en farlig pirat. Og pirater, de siger arr. Kan du sige det? Nej, prøv at sige arr. Christian, du modarbejder mig lige nu. Jeg er skide ligeglad. Christian, okay, prøv at høre, nu gør vi det. Nu giver du dem kloen, så giver du dem lige kloen, så får du sidste chance, ikke? Så giver du dem kloen. 1, 2, 3. Ding dong. Christian, du modarbejder. Jeg er skide ligeglad. Christian, prøv lige at høre her. Christian, du skal lige koncentrere dig om opgaven. Ja. Okay, Christian. Jeg skal tisse. Christian, ikke lige nu, vi står lige midt i et nummer, okay? Nu er det for sent. Christian, Det klør. det er du selv udenom. Christian, prøv at høre. Christian, nu skal vi altså lige prøve at koncentrere os om opgaven. Okay, hvor er du sur. Jeg er ikke sur. Christian, nu gør du det, at jeg har en god idé. Nu kalder jeg dig for Christian. Jeg har en god idé, når man optræder på scenen, så alle jeres bands og sådan noget, de har haft et kunstnernavn, de har haft et covernavn. Så jeg tænkte på, skal du ikke have et nyt kunstnernavn? Ja. Så hvis nu Christian har fået et nyt kunstnernavn, så kan det være, at det hjælper ham med at komme ind i rollen. Et sexet et. Ja, det bestemmer jeg jo ikke, men nu tænker du lige om. Kan du tænke på et navn? Tænke. Jeg skal lige sige, at jeg kan ikke styre øjenbrynene, det gør han selv. Okay. Har du fundet på et navn? Ja. Godt. Mens Christian, lige om lidt, så vil Christian... Tænke. Lige om lidt, så vil Christian... Tænke. Jeg troede, du var færdig med at tænke. Okay. Er du færdig? Ja. Godt. Og du er færdig? Ja. Godt. Christian, vil du... Ja. Christian, vi kan ikke snakke samtidig. Nej, det er skidesvært, ikke også? Okay, Christian, prøv at høre her. Nu tæller jeg til 3, og så siger du dit nye kunstnernavn. Er du klar? Ja. Men du skal lige tænke på, inden du fortæller det her nye kunstnernavn, ikke også? Så det skal du tænke på, det er noget, folk vil kalde dig rigtig, rigtig længe bagefter. Og der sidder en dernede og filmer det. Jeg tror, den der kan filme det dernede og lægger det ud på YouTube. YouTube? Må han godt det? Ja. Bestemmer jeg jo ikke. Og Facebook. Og Facebook, ja, okay. Så husk at tagge mig. Så nu tæller jeg til 3. Er du klar, Christian? Ja! Okay. Mine damer og herrer, I skal nu møde for første gang. 1, 2, 3. Trunde. Du kan altså ikke hedde Trunde. Jeg er skide ligeglad. Okay, prøv at høre, Christian, på dag. Nu tror jeg bare, vi skal til at slutte af. Kan du ikke vinke farvel til den der dernede? Vink farvel. Og til den der derovre. Og så til din bror. Fuck dig. Godt så. Jeg tror, vi skal give Christian Trunde. Undskyld, Trunde. En rigtig stor... Nej. Jo, du skal sætte dig ned nu. Nej. Sæt dig ned. Vil du være sød og sætte dig ned? Nej. Sæt dig ned. Nej. Hvorfor ikke? Jeg er ikke færdig. Er du ikke færdig? Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke danset endnu. Hvad for noget? Jeg vil gerne danse. Vil du gerne danse? Hvad vil du gerne danse?